Så for mig handlede det egentlig mere om, at jeg blev nødt til at gøre noget. Jeg blev nødt til at bidrage til at finde løsninger for den her udfordring. Frem for, at det handlede om, at jeg absolut ville være iværksætter og starte en virksomhed. Mit navn er Katrine Lee Larsen, og jeg har startet virksomheden Copenhagen Cartel. Den Nordic Nine Capability, jeg vil tale om, er You recognize humanity's challenges and have the entrepreneurial knowledge to resolve them. Jeg har jo startet Copenhagen Cartel med den mission om at tage noget, som andre anser som værdiløst skrald, som ligger eksempelvis ude i verdenshavene, og lave det om til noget, der rent faktisk giver værdi. Og hele den rejse startede jo egentlig ikke, fordi at jeg tænkte, at nu vil jeg være iværksætter eller entreprenør, men det startede, fordi jeg selv boede på Bali. Der blev det meget sådan visuelt for mig, den udfordring, som vi alle sammen bliver berørt af, og det var simpelthen, der var affald og skrald overalt. Fiskenet, moderne fiskenet er lavet ud af nylon, som gør dem meget slidstærke, og gør jo også, at de ikke bare lige opløses i havet, fordi de reelt er lavet ud af plastik. Og da jeg så fandt ud af, at man faktisk kunne omdanne plastik fra havet, eksempelvis de her gamle fiskenet, til at lave nye produkter, så var der nærmest en forretningsidé inde i mit hoved, hvor jeg tænkte, okay, jeg kan både skabe nogle produkter, som faktisk fortæller en historie, og så kan jeg tale videre om det her narrativ på de platforme, jeg skaber. Det, jeg har lært igennem Copenhagen Cartel, det er jo, at den her capability, det handler om, at der er så store udfordringer i verden, som vi alle sammen bliver påvirket af, men som vi så også alle sammen har et ansvar for. Så hvis det er, at man egentlig render rundt og har lidt en iværksætter i maven, man har også noget viden, man har nogle egenskaber, der gør, at man har mulighed for at løse nogle af de her kæmpestore udfordringer, som vi alle sammen er i, så har man faktisk et ansvar for os at give det et forsøg. Og det synes jeg, at Copenhagen Cartel er et ret godt bevis på, at det kan lade sig gøre.